godt. Jeg laver faktisk, jeg laver ikke norm på den trafik. Men kører for ikke lige nu. Pia, det er virkelig os, der har det hele. Ja, det er men prøv lige at lytte nu. Jeg har sagt til Lillian, at hun skal tage ud det samme med Nina, der ligger dernede. Og lære ud med bolden til dem. Det betyder, at når Lillian har bolden her, så er det ikke noget med, at Katrine og Camilla skal stå og vente. I skal tilbyde jer. I skal vide, at Lillian skal vide, at de er der. Og det er samme på en anden.